Planter til de sidste have, sådan en som Abies Koreaner Icebreaker, en flot ædelgran, som er med de her lidt krølle nåle. Vi vil også gerne have en fodpose under noget opstammet, sådan, så vi får lidt grønt her oppe, og det kunne en opstammet være en enebær som her, det kunne være en benved, vi ser lige om et øjeblik. Vi kan også vise, hvordan hækken, om det kan man sige, for det skal stå lidt i kontrast med, om det er en grøn træksæk, som vi har her, eller det er en lidt bladstedsgrøn bundsbund, vi har bagved, eller thujaen, som vi har her som baggrundshæk. Så det kan vi hjælpe med, hvad det er, der står godt mod de forskellige typer hæk, som du har. Så kan man sætte noget farve ind, som noget lyng. En lille lav rose kunne også være et bud. Vi kan sætte en lille lækker, kompakt fyr ind, eller en blombuks, som er en bladstedsgrøn plante. Det kunne også være en søjle, vi sætter op sammen med en stedsegrøn pære, så man igen får noget kontrastfarve. Her har vi lavet det med guldjordbær som bunddække, så vi får den grønne frode i bunden. Som en af de opstammede stedsgrønne kunne det være den her Thuja Viverkot. Fantastisk til at sætte over som en helt hængende og kan klippes. Det er en thuja, så du må klippe godt og grundigt ind. Og den er utrolig tørketålende, fordi det netop er thuja. Den fås jo også som plante nede ved jorden. Så det kunne være et rigtig godt bud. Enebær, der også kunne være en mulighed. Og enebær er rigtig god også, fordi det er en nøjsom tørketålende plante. Den helt klassiske, som vi så dernede opstammet, er den, der hedder Blue Star. Men det kunne også være noget mere flydende og flat. Og der har vi sådan en som den her, der hedder Ice Blue, som jo bliver den helt flade vækst. Og det er rigtig god som det, vi kalder fodpose. Den kunne stå sammen med noget andet bunddække, eller den grønne, hvis man hellere vil have det i lidt grøn farve. Så er der de klassiske som solcypres, en høj cypres, solcypres, den lidt krøllede her. De bliver jo også rigtig gode og dejligt mørkgrønne i farven. Så den vil jeg også sætte med ind. Men ellers så skulle vi kombinere noget rose med ind, som giver noget blomst. Rosen Tommelise er jo en af de helt lave roser, der bliver en 40 cm. Og dermed en af dem, der kunne blomstre rigtig længe og rigtig fint på gravstedet. Og bliver så lidt kompakt i det. Den kunne sætte sammen med et par stauder, der så blomster i det tidlige forår eller det sene efterår. På den måde har du blomst over lang tid på gravstedet. Så den tidlige blomstende stauder kunne det være løjtnantshjerten. Her er det i forårsform Cupido. Den bliver lyserøde, smukke hjerter. Som den senblomstende stauder kunne det være den kompakte Sankt Hansurt her med røde blade, så der kommer noget kontrast i spillet af bladfarve.